Ja, sgu lidt tårer, ja. Ja, sådan. Det er godt. Jeg ved godt, jeg kunne se vejen. Ja. Det er nu, jeg skal blive blokt. Oj! Den der er rigtig god, den der. Shit! Den kom ud. Den gik på klimaet. Den har kristet. Hold it! Ej! Man er ikke igen, man. Fuck, man. Jeg skal bare lidt mere enig. Ja, den startede helt rigtigt sted. Ja, ja.
også bare haft lidt mere Amis, så havde jeg også rigtig god. Sådan der. Det er en dejlig birdie. Thank you.
godt gik ud. Åh, oh, lad os lige videre med. Ja. Sådan. Down you go, down you go. Lidt bedre. Ja. Mm. Lige lidt for højt. Lidt for højt. Nå. Nej. Save my ass. Nej, det er mega. Jeg har den her hjemme. Sådan. Oh. Nej! Kom så. Kom så. Oh.